Sådan. Og når man har gjort det, skal man også lige rundt hjørnerne herovre i den anden side. Og så skal I bare se, hvad jeg har taget med i dag. Helt over fra Kina. Der har lige været over. Og prøv at se, der fandt jeg den her meget flotte vifte. Og prøv lige at se, solen skinner på himlen nu. Jo, vi har fået rigtig sommer i Danmark.